25 kampe siden han blev professionel, og han har vundet dem alle. 18 af de 25 sejre, de er vundet på knockout. Så giver ham nu en rigtig varm velkomst. Nummer 7 på WBC's verdensrangliste, Mikkel Hitman Kessler. Kampen bokses som EM og VM kvalifikationskamp i supermellemvægt indtil 8 omgange. Kampleder her er Freiby Christensen. Ja, EM og VM kvalifikation i supermellemvægt hedder det, og der er ingen tvivl om, at Mikkel Kessler med stormskridt nærmer sig en titelkamp. Men lad os tage den her kamp først, trods alt. Lad os se om USA-opholdet har givet noget ekstra til Mikkel Kessler, som har så meget i forvejen. Bokser med fantastisk godt et overblik og en utrolig slagkraft. Arthur prøver at holde Mikkel væk med sin venstre. Ja, Mikkel han går lige og lurer. Det er ikke rigtig begyndt at arbejde på at komme med et venstre hug. Ja, han har gode parader. Han har en dækker godt med sin højre parade. Så han dækker fra venstre hugget og kører ind foran, når de står lige sted. Ja, det er god venstre fra Mikkel Kessler, og så højre dybt. Det er to kombination. God lige venstre. Ja, det er godt. Ja, god kombination med højre dybt, og så venstre til kæben. Han arbejder så stille og roligt i kampen, Mikkel Kessler. Der er ikke rigtig noget af Allens arbejde, der går igennem paraderne ved Mikkel. Han har et fantastisk overblik. Han har hele tiden den rigtige afstand til Allen. Og der var... Der var en tæt på højre kryds, men vi glæder os allerede til anden opgave. Og vi er tilbage ved en situation fra første omgang. Ja. Venstre, der lige der skulderen først, og så venstre uppercut. Richard Olsen vil gerne have, at Mikkel Kessler sætter lidt mere tempo på kampen. Anden omgang. Lad os se om han så gør det. Arbejde tættere på med sin venstre. Ja, det er godt. Og godt ind med sin højre dybt.
Barriere med den venstre. Hold det dybt. Lad det ned med ham. Sådan der. Øj, det går lige ved krydseren. Jeg mærker til, at Allan han bruger sin højre parade til at dække sig hele tiden, men Mikkels hurtige kombinationer gør, at han har svært ved at dække sig alligevel. Ja, han er først fyret serie, så kommer de altså meget hurtigt fra Mikkel Kessler. Og han har stadig god afstand til dømmelse. Så er han ved at... Ja, han bliver udbokset, men han dækker sig godt bag paraden. Han får ikke ramt på Kessler overhovedet. Det er flot teknisk boksning af Mikkel Kessler på det. 1 minut. Det er også planen, at han i år skal have en titelkamp. Ja, det var På højre krydsfejl. gode kombinationer her. Halv minut. Ja, hvor det er så småt, at begynder at gøre Arthur Allen lidt mør. I hvert fald har Allan ikke vist noget, der overhovedet gør indtryk på Mikkel. Han har vist det på interessante sko. Det er der nogen, der lyser op, må jeg sige. Ja, det var en omgang af Mikkel Kessler her. Der ser vi Mikkel Kessler i anden omgang, hvor han rigtig presser Arthur Allen. Der var faktisk publikummer her i Viborg Stadionhal, der sagde, at Mikkel Kessler kom i ringen, at det er først nu, stævnet for 11 år starter. Og det kan man også sige, Mikkel Kessler her, og så titelkamp bagefter med Spenta Bazzi, og så Thomas Damgaard og så Mads Larsen. Det er virkelig de knaldkampe, vi har til gode. Og så fik vi i hvert fald en forrygende kamp med Michael Rask. Ja, det er godt, Mikkel, det der. Det var hurtigere, Mikkel. Det er sådan svært, ikke, man. Hurtigere med det, hele tiden at bruge Mikkel Kessler. Finder også ind imellem, og det er tydeligt, at Arthur Allen ikke rigtig kan. At han er usikker på, hvad det er, Mikkel Kessler går og laver. Og har travlt med at forsvare sig. Ja, Kessler forsøger hele tiden at komme tæt på ham for at få ham til at åbne sig op, men han holder sig defensivt hele tiden. Det er fantastisk, det Kessler laver. Der er ikke så meget at fortælle, man skal gøre. En flot boksestil. Der rammer han. Højre. Der rammer han med venstre hug, men Allen på højre. Mikkel har fået næse på nu, så han er der ved at ramme. Vent! Kom! Sådan, kom igen med! Og så hvordan Mikkel, der han er inde med slag, hvor hurtigt han er væk fra Allen igen. Ja, bløder en del på det æske. Sådan, kom igen med! Det kan godt være, det. Det var et hugge der.
Det kan godt være, at Esbjerg vil fremskynde en afgørelse. Mikkel ikke er interesseret i at gå alt for mange omgange. Han bløder kraftigt nu, og her er slut på tredje omgang. Tilbage i Viborg Stadionhallen med situation fra tredje omgang. Det er som om det er første gang, at alle ser Mikkel Kesslers tatovering på ryggen. Og lad os se, om Mikkel Kessler kan få sat mere tempo i kampen, som Richard Olsen gerne vil have. Dejlig venstre der for Mikkel. På midten side, Han er ikke rigtig kommet op i tempo endnu. Igen for Kessler, men... han har i venstre hug fra Mikkel. Men Allan, han tager det. Ja, spørgsmålet var det ikke, han kan holde stand. Ligesom hun med den højre syge der. Og en dobbelt ud med venstre, Mikkel Kessler. Men igen har Arthur Allen sin parade oppe. Defensivt gør han det utroligt godt af det, men det er også for Kessler, det kan han alligevel ikke. Nu bløder det igen fra Mikkel Kesslers næse. Ja, Allan er kommet lidt med i den her omgang, synes jeg. Han svarer lidt mere igen. Og en højre over fra Mikkel. Igen får Allan dækket sig bag i skulderen. Ja, det er stadig Mikkel Kessler, der styrer opgangen her, eller kampen her, hvor vi er. Næseblod for at få det stoppet. Her venstre sving, som kommer ind på Arthur Allen, som alligevel glider mere eller mindre af på det. Og lad os se, hvad Mikkel Kessler kan præstere her i femte omgang. Vi har tempo på, sagde Richard Olsen igen. Ja, nu prøver Allan med nogle tricks for at se, om han kan forvirre Mikkel. Det kan godt virke som om, at det burde være nemmere at ramme modstanderen, når han går og pjatter, som han gør, men det er lidt mere uforudsigeligt, hvad han kan finde på, så...
Han har i hvert fald ikke rigtig lavet sig mærke, at de gange, han er blevet ramt af Mikkel Kessler. Kør nedefra, hold venstre, kør nedefra, ja. Venstre ud nedefra. Tættere på, for langt fra. Det virker måske som om Mikkel bliver lidt irriteret over, at han... Højre, venstre. Hold ham så derovre. Der er god over fra Mikkel der. Kom ind over skulderen. Kom ham væk. Igen giver det ikke for alvor fat i Arthur Allen. Tæller på, Mikkel, for langt fra. Ja, det er kun én vej i al trafikken. Ja. Jeg kom ind over med højre igen, efter at have åbnet lidt med sin venstre. Ja, godt venstre hook. Ja, dobbelt venstre hook fra Kessler. Ja, nu presser han Arthur Allen. Ja, her er han ramt. Allen er ramt. Og Kessler holder sig på god afstand. Ja, han holdt fast, Mikkel. Han bliver ved at holde sig på en afstand, så Allen ikke kan komme til at holde ham. Og så er han hårdt ramt igen. Ej, han slut. Jeg tror ikke, han kommer op igen. Nej, han bør stoppe. Ja, han er godt nok på højkant. Han virker. Og han får nok chancen igen. Og så redder går gang i ham. Med en flot afslutning på omgangen af Mikkel Kessler. Magisk afslutning på 5. omgang. Der rammer han. Og så er han rystet og kan ikke rigtig få farret op. Og så kommer ham. Ja, det er jo egentlig utroligt, at han kommer på benene igen. Det er med om den ikke sidder i benene endnu. Hvis Mikkel kan holde tempoet oppe. Og nu er publikum rigtig med her i stadionhallen. Ja, han virker lidt som om han har stadigvæk har gået i ben. Ja, han er blevet mere sårbar. Det er der ingen tvivl om. Og Mikkel Kessler bevarer stadig overblikket. Nu får han virkelig til. Ja, han har ikke benene længere. Nej, jeg kan slet ikke. Så... Ja, nu vil jeg gerne ind og holde, men det Mikkel er hurtigt væk, og det er jo klogt nok. Godt løber afsted. Ja, det er afstraffelse nu. Ja, jeg synes godt, så vi kan få kamplederen ind nu, for han har ikke mere at komme med Allen. Han har faktisk ikke forsvaret sig i den her omgang, Allen. Det er igen, og han er chanceløs nu. Mærkeligt nok også, at han tager i rigtig op. Så kommer han til, tror jeg. Ja. Flot boksning af Mikkel Kessler, men egentlig synes jeg, at der godt skulle være grebet lidt unødvendigt. Ja, og publikum, jeg tror faktisk, de både klapper af Mikkel Kesslers flotte boksning, men også af Arthur Allens heroiske indsats. Ja, for jeg tror ikke, at Kessler også gerne selv op i kampen. Det er sådan virkede det.
Han gik sådan lige så og kiggede lidt på situationen, men når kamplederen ikke går ind, er det jo ikke nemt at selv at stoppe kampen. Ja, han sidder stadig. Okay, Madsen, og du tropper han op. Her ser vi det igen. Jeg er simpelthen frustreret. Ja, det er det. Ja, jeg ved ikke, om man kan tillade sig at sige, at der er saft og kraft i den knæks salami fra Gøl. Jeg ser det igen. Afgørelsen. Og vi skal selvfølgelig lige have dommersedlerne samlet, og så den officielle afgørelse. Men altså, på knockout i 6. omgang vinder Mikkel Kessler. Og der er jo ikke så meget med, at vi skal have talt dommersedlerne sammen her. Det ordner Mikkel jo selv. Så efter 52 sekunders boksning i 6. omgang, vinder på knockout Mikkel Kessler! Ja, der er ikke andet at sige, det er fantastisk godt, det han laver. Der er utrolige og uandede muligheder i ham.